Rosa, en turbulent lille periode for dig her, tænker jeg. Kan du lige prøve at sætte os igennem den sidste uge, 14 dage for dig? Jamen, det gik egentlig stærkt fra at komme hjem fra OL-kvalget, og så fik jeg snakket med træneren her og fik en god mulighed. Jeg havde ikke den bedste tid i Wolfsburg, så er super glad for at få muligheden for at spille for et topklub her i Østrig. Og ja, så gik det bare stærkt og kom herned, hvad var det, torsdag og spillede, eller trænede torsdag og spillede kamp fredag, så det gik stærkt. Og ja, så er der tilfældigheden sådan, at nu skal du spille Champions Hockey League, og Rungsted er den anden modstander, I skal møde. Hvordan ser du frem til at møde en dansk modstander her i Champions Hockey League? Ja, super fedt. Dejligt at møde nogle danskere og nogle, man kender, og ja, se lidt styrkeforhold her også. Ja, håber selvfølgelig, at det danske hold kan gøre det godt, men at vi kan komme afsted med en sejr. Og hvad tror du, styrkeforholdet er, hvis du lige bare skal gætte? Ja, det er svært at sige, ikke? Nu mangler Rungsted også nogle af deres topudlændinge, og ja, det, altså et eller andet sted, så burde vi jo vinde, ikke? Men jeg har ikke nogen idé om det, hvis jeg skal være ærlig. Det er jo også en ny periode for mig og en ny klub. Så jeg håber bare på en god kamp, og det bliver spændende for seerne derhjemme. Og der er jo ingen tvivl om, at der er selvfølgelig en kontrast imellem østrigsk top-ishockey og den danske, der både økonomisk og så videre. Hvad er Klagenfurts mål med Champions Hockey? Kender du til det? Jamen, med vores vores gruppe, så regner jeg da lidt med, at vi skal vinde den, ikke? Hvad vi så får af modstander derfra, det må tiden vise, ikke? Men ja, det er jo et tophold, som gerne vil vinde ligaen hvert år, og jeg ved ikke, om man har set taget derinde, der er jo et hav af mesterskaber, ikke? Så det er jo en meget traditionsrig klub, og de prøver nok at vinde alt, de spiller for, så det bliver spændende at se, hvor langt vi kan tage det. Tusind tak, vi glæder os rigtig meget til i aften. Tak.